så glad. Hej og velkommen til vloggen i dag. Jeg er i gang med at stege champignon, og da jeg er færdig med nu, er jeg i gang med at stege bacon. Eller en leverpostej, jeg skal med. Ah, så kan det vist heller ikke blive smukkere, vel? Forresten, vi skal til julefrokost, der er noget med familien. Det er det, jeg skulle have det her med. Gør klar mig. Eller... Nu vil jeg hoppe i bag. Sådan, nu skal vi afsted. Jeg har været i bad og alt det der, har fået noget tøj på. Og nu er jeg farlig fin. Så skal vi bare over til det der, hedder det julefrokost, eller er det bare anden juledag? Jeg ved det ikke. Vi skal i hvert fald over at spise en masse mad. Rigtig julestil. Men yes, vi ses om lidt igen. Det blæser, mand. En vild storm. Vi er færdige. Vi skal hjem. For satan. Og jeg kom lige til at sige, at jeg ville tage hjem. Jeg mente, jeg ville tage til Nyborg. Jeg kunne bare se, om toget det kører. For hold kæft, mand. Hvad var det, de kaldte den? Urt. Urtstormen, den er hissig, mand. Nu vil jeg se, om togene kører nu, eller om de alle sammen er aflyst. Der var I. Hej. Det er shit. Optag. Det er godt også. Optag. Det ser ud til toget, det kører. Så vi kom til Nyborg, så bare så vi kan komme derind til byen, uden at blæse væk. Hold kæft, det vejr, mand. Vi er heldigvis snart fremme. Jeg ved ikke, om I kan høre mig, mand. Fuck, det bliver vildere og vildere, det her. Jeg ved ikke, hvor meget I kan høre af mig, men det tog faktisk... Klokken, den er 10 nu. Den er over 10. Altså, det var... Det, jeg troede kun, vi skulle også spise frokost, og så inden, inden klokken 6 inden aftensmad, vi ville være færdige og stadig, men så gik tiden lige pludselig bare helt vildt, og ja, så lige pludselig så var klokken 10, lidt over 10, men ja, det var hyggeligt, rigtig hyggeligt, jeg fik bare ikke filmet så meget, selvfølgelig, men ja, nu ser jeg meget for filmen, der er kommet herop. Den danske Mowgli. Ej. Nå, jeg tror bare, jeg lægger mig til at sove nu. Eller, altså, vi skal se Netflix. Og chille. Okay. Jeg håber, I ender vloggen, selvom den har været ultra kedelig. Hej, hej. Vi ses i morgen. Jeg er faktisk lidt fuld. Men okay, det er lige meget. Vi ses i morgen. Det er endnu en spændende dag. I må nyde livet. Hej.